Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen tilbage til min kanal. Det her det er altså den første video, der kommer ud på min kanal. Efter jeg er kommet hjem fra Paris, som mange af jer nok ved, så var jeg altså i Paris hele, det er faktisk hele den her uge, mandag til fredag. Lige kommet hjem her i det her sent fredag, sådan lige omkring midnat til lørdag. Og jeg tænker, ved I hvad, det skulle blive tid til endnu en video. Jeg vil rigtig gerne have haft en Ultimate Team projektet ud i dag. Problemet er bare, at som I kan høre på mig, så er jeg utrolig snottet. Og det er bare så irriterende, fordi jeg har holdt den i så lang tid. Altså, jeg har holdt den kørende, hvor jeg ikke har været syg overhovedet. Og alle jeg kender, har snakket med osv., er bare blevet snotnæset en efter en efter en. Og jeg sidder bare her og har aldrig, altså bare har undsluppet det fuldstændig. Og så sker det, desværre, langt om længe, også for mig nu. Så jeg sidder her og hoster lidt en gang imellem. Jeg skal nok prøve at lade være med det så meget i den her video her i hvert fald. Men jeg har det ikke særlig godt. Og derfor er jeg heller ikke hype nok til at kunne optage en Ultimate Team projekt, hvor jeg skal sidde og fokusere på to kampe endda og så videre. Det vil blive lidt for besværligt for mig i hvert fald. Så jeg nøjes med, som man kan sige sådan, at lave en squad building video her i stedet for. Så som I kan se, så er det altså en dansk squad builder, hvor egentlig jeg har bare taget de bedste danske spillere, jeg kunne få ind på et hold. Og ja, skal man ikke bare komme direkte i gang. Formationen, det er altså en lidt anden formation, end jeg ikke så tit plejer at spille med. Det er godt nok 4-1-2-1-2, som jeg tit plejer at spille med. Men det er Tor-versionen med to CM'er i stedet for to kanter. Og det var mest af alt fordi, jeg ville gerne have haft en 4-1-2-2, hvor jeg kunne have sidst ude på højre midt. Problemet er bare, at vi ikke rigtig har nogen gode venstre midts. Vores bedste det er sådan Victor Fischer og og Kron Devi. Det er ikke ligefrem det fedeste at have ude på en venstre kant. Så vi holder os til 4-1-2-1-2-2, den, hvad kan man sige, den flade her, eller den smalle, tror jeg den hedder, ja. Og vi starter altså med mål. Vi går lige ind på Danmark her, så vi kan finde den hurtigt. Målmandsposten har vi altså Peter Schmeichel, så har vi hele forsvaret faktisk med det samme. Højre bak, der har vi Ankersen. Som de to centerbacks har vi først og fremmest Okora og Simon Kjær. Og på venstre bakken har vi altså Risa Dumisi fra Real Betis, som har fået et opdateret billede også efter den nye opdatering her. Men yes, som I kan se, så er det her altså vores forsvar. Og det her, det er et forsvar, der sparker røv. Kasper Schmeichel på mål ved vi selvfølgelig altså godt, han var okay for mig. Jeg forventede faktisk lidt bedre af ham, egentlig. Men han var ikke dårlig, lad os bare sige det sådan. Men han lavede lidt nogle, hvad kan man sige, også, jeg tror der er noget med, at han kun har 78 håndtering. Han lavede nogle lidt, hvad kan man sige, lidt underlige ting engang imellem, hvor han lige gav nogle dumme rebounds eller sådan noget der. Det er selvfølgelig ikke så smart, men han tog, udover det, så tog han faktisk det, han skulle og mere til endda. Så han er fin, han gjorde det fint for os i hvert fald. Vi har Peter Ankersen herude på højre bak, som gjorde det fantastisk for mig, godt nok også. Han var virkelig overraskende, fordi han er faktisk under 70 i alle stats, udover pace. Men til gengæld så har han så, altså, så er det meget consistent stats rundt om sådan, altså plus 60 i alt. Godt nok. Og han var altså virkelig, virkelig god for mig, Peter Ankersen. Stod virkelig, virkelig godt dernede i forsvaret. Føles meget hurtigere end ligesom så. Var rigtig god til at drible også, af en forsvar, vil jeg godt se. Han har mere dribling end forsvar, selvom man er højre bak. Den danske Marcelo, måske Dani Alves, måske lige en overdrivelse, men han var rigtig god for mig i hvert fald. Det samme var Okora og Simon Kjær. Okora er bare utrolig hurtig, utrolig stærk. Han kom bare tilbage og taklede alt der kom. Ligegyldigt hvad du gjorde, min modstander kunne ikke løbe fra ham, fordi han tog dem bare i alt. Han vandt hovedstødsdueller, skubbede folk væk, løb fra alle folk. Han var virkelig, virkelig god. Også nogle gange, hvis han stod langt op på banen, jamen, så kom han bare spurtende tilbage og hentede spilleren. Det samme gjorde Simon Kjær, ud over det med at spurte. Han var også rigtig, rigtig god for mig. Ved den mange hovedstødsdueller. Generelt vil jeg lige sige, at Kors stats ikke er der noget at vise. Bare lige hurtigt gå ind på dem sammen med Simon Kjær her også. Ikke noget specielt. Simon Kjær, han gjorde det også virkelig, virkelig godt. Han er god til at gå ned i taklinger. Der vi kan også se i tre gule kort. Han tog virkelig mange, hvad kan man sige, frisbak for holdet, og det synes jeg er virkelig, virkelig godt. Jeg mener også, han har høj aggression, hvilket er rigtig, rigtig godt at have på en centerback, i visse tilfælde i hvert fald. Risa Dumisi kender mange af jer nok også godt fra min, Ultimate Team projektet, så gjorde det faktisk ganske fint for mig. Ikke noget specielt over ham, men det der med 80 stjerner skrevet på venstreback er faktisk meget, meget sjovt at have en gang imellem. Han var ikke vanvittig for mig eller noget, han gjorde det bare fint. Lad os bare sige sådan, han var okay. Videre til midtbanen, hvor vi først på CDM godt nok har, inden vi gør det bare sådan her. Vi har altså på CDM Thomas Delaney. På højre CM har vi Inform Mike Jensen. Venstre CM har vi Daniel Vass. Og på offensiv midt har vi altså Christian Eriksen. Og Thomas Delaney starter vi med. Gjorde det okay for mig.
Jeg forventede ikke så meget af en sølv CM på en CDM. Jeg forventede ikke noget af ham, så han gjorde det bare ganske fint. Ikke så meget over det faktisk. Daniel Vaz var utrolig god for mig. God til at drible og så videre. Meget sådan, hvad kan man sige? Hvad kalder man det på dansk? Altså agile, jeg ved ikke, hvad man kalder det på dansk. Han var meget fleksibel, man kan sige det sådan. Var god til at sådan komme udenom hurtigt folk og så videre. Lagde nogle fantastiske afleveringer en gang imellem også. Har også et okay skud på sig. Scorede dog aldrig nogen mål, men jeg havde nogle okay langskud med ham i hvert fald. Ham her i hvert fald, han kan anbefales til. Også hvis du kører et ganske normalt La Liga-hold, så kan Daniel Vaz anbefales. Mike Jensen var jeg meget skuffet over. Jeg forventede bedre af en sølv-CM med så gode stats. Også fordi jeg altså gav over 30k for ham. 35k kan jeg se det op. Jeg forventede bedre af Mike Jensen. Jeg synes ikke, han var så fantastisk for mig. Han gjorde det okay. Gjorde det, han skulle. Men jeg forventede lidt mere. Og det samme gjorde også, at Christian Eriksen, han var nok, uden pis, den dårligste spiller på mit hold. Selvom han er den højst rated. Han var utrolig dårlig for mig, Christian Eriksen. Han var slet ikke hurtig nok. Ikke god fysisk osv. Fordi typisk, hvis du har en spiller som ikke er særlig god fysisk, jamen så vil du gerne have, at han er hurtig. Og hvis han ikke er særlig hurtig, så vil du gerne have, at han er god fysisk. Christian Eriksen er ingen af delene. Altså 76 pace er ikke dårligt, men det er heller ikke sindssygt. 59 fysik er også bare så utroligt dårligt. Han havde nogle okay langskud med ham, men det blev aldrig rigtigt til noget. Han lavede nogle okay ting en gang imellem, men i forhold til, at han var min højst rated spiller i truppen, og plus han gik for 15k, så forventede jeg mere. Og sidst men ikke mindst, så har vi altså angrebet her mellem, hvor vi har nok et af de bedste angriberpar, jeg har prøvet indtil videre i FIFA 17. Først har vi altså Yusuf Poulsen, som var okay for mig. Og igen, en sølvspiller, jeg forventer ikke særlig meget af ham, specielt når han er partneret op med Martin Braithwaite, som er en af de bedste angriber, jeg har prøvet i hele spillet indtil videre. Yusuf Poulsen gjorde det ganske fint for mig. Når han fik bolden i fødderne, jamen så gjorde han det, han skulle. Sat nogle mand af, lavede nogle okay assist. Faktisk begge hans assist var faktisk rimelig gode. Scorede nogle okay mål for os også. Han var rigtig god at have i hvert fald. Hvis du skal bruge en okay billig sølvangriber, så vil Yusuf Poulsen i hvert fald være en af dem, jeg forestod. Han var overraskende god for mig faktisk. Jeg synes, han gjorde det fint. Også fordi han altså 193 cm. Det er utrolig højt i forhold til, at han er 88 pace. Så det hjælper ham altså også rigtig meget. Og det er derfor, jeg tror, han er virkelig, det er det, der gør ham så base, som han rent faktisk er. Og så videre selvfølgelig til Martin Braithwaite, som er en af de bedste spillere, jeg har spillet med i FIFA 17 Ultimate Team i år. Vi kan se hans stats her. Gav altså kun 30k for ham i forhold til, at han er torfisk rated inform for en god liga også. Jeg tror, der er noget at gøre med, at han er dansk, så han er svær for at linke det op og så videre. Det var egentlig også ham, ideen med holdet, til holdet startede med. Jeg vil gerne prøve Martin Braithwaite, og så var jeg sådan, jeg kan ikke rigtig lave noget specielt udover et fuldt fransk ligahold. Så jeg tænkte, okay, så prøver vi at lave et fuldt dansk hold i stedet for. Og så har vi altså Martin Braithwaite op her, og ham her, han var så fantastisk. Altså, Christian skills og surface pace og så videre. Utrolig, utrolig gode stats. Rigtig, rigtig god generelt. Han gjorde det så godt for mig, Braithwaite. Rigtig, rigtig overraskende faktisk alligevel, at han var så god. Det her er i hvert fald en spiller, jeg kan anbefale. Hvis du skal have en inform til dit hold, så kunne det være Martin Braithwaite. Han er også, altså, han er ikke særlig høj, godt nok, men hans fysik er stadig rimelig, rimelig god. Gode stats generelt, all around faktisk. Som sagt, Fistian skills. Fistian svag for os hver eneste gang, at jeg gav Braithwaite bolden i fødderne. Ligegyldigt om han stod med venstre eller højre ben, eller hvad fanden han enden gjorde, han sparkede bolden ind ligegyldigt hvad. Det kunne du kunne virkelig stole på ham op foran. Så ham er jeg i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig tilfreds med. Men det bliver altså det for den her squad builder her. Jeg håber selvfølgelig som altid i en nyt video, der kommer. Selvfølgelig som altid en hel masse mål nu her, som I kan sidde og nyde med noget musik i baggrunden til og så videre i hvert fald. Om jeg kan anbefale det her hold, det er okay. Jeg kan anbefale nogle af spillerne at bruge, og så andre spillere ikke rigtig så meget at bruge. Det gik jeg selvfølgelig også lidt dybt med, da jeg satte spillerne ind på holdet i hvert fald. Men der er i hvert fald nogle af spillerne, jeg godt kan anbefale at prøve at bygge et hold med. Udover det, så er der så ikke rigtig andet at sige, at tusind mange gange tak, fordi I så med alle sammen. I morgen udkommer der en squad building challenge. Mandag i morgen kommer den. Og så vil jeg prøve så meget jeg kan at få en Ultimate Team projektet ud i løbet af de næste få dage. Jeg kan ikke love hvornår endnu, men jeg vil gøre alt jeg kan for at få den ud i hvert fald. Anyways, igen, tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.
Thank you.